Heldigvis så er der jo rigtig mange danskere, der har fundet ud af, at det her med at være ude i naturen, det er helt fantastisk. Personligt så elsker jeg det selv. Jeg har altid gjort det. Og jeg tror også, vi alle sammen kan blive enige om, at når vi er ude i naturen, så er det simpelthen så suverænt, at der ikke er noget skrald. Og heldigvis så findes der jo masser af de her piknikområder, hvor der står en skraldespand, og der er nogen, der kommer og tømmer den her skraldespand. Men hvad med alle de andre steder, vi er ude i naturen, hvor der ikke står en skraldespand? Jeg ved ikke, hvad jeg er, men jeg synes, de senere år, så er der bare kommet mere og mere skrald ude i naturen, og det er smadret ærgerligt. Det er jo rigtig godt, vi kommer ud i den, men vi må for søren da også kunne tage det her skrald med hjem. Heldigvis så er der organisationer, som prøver at motivere os danskere til også at samle skrald, og det er også, der er også mange, der gør det, og det er rigtig godt. En af de organisationer, det er Danmarks Naturfredningsforening, og Dansk Camping Union, de har for første gang lavet et initiativ ude på alle 20 campingpladser, fra Rønne til Skagen, om at der skal samles skrald. Jeg har taget til Rønne, til DTU's campingplads herovre på Bornholm, og vi skal ud og samle skrald. Jamen, jeg synes jo, at der ligger generelt for meget skrald ude i naturen. Vi er blevet lidt for lemfældige til bare at tage, drikke og spise og ryge, og så ryger det bare ud til højre og venstre. Og det, man tænker måske ikke så meget på det. Man tænker, om det er bare lidt, men det er altså ikke, når vi alle sammen... Og vi snakker så meget med at passe på miljøet, og vi skal passe på plastikken og sådan. Og der, hvor vi kan gøre noget, det er jo det nære miljø. En stor sammenhæng i hele verden, det kan virke uoverskueligt. Men her kan man jo gå, og det pynter gevaldigt. Og alle de der flasker og dåser og... Ja, name it, hvad man kan smide ud i naturen. Ja. Det gør ingen gavn derude. Jeg har taget mit barnebarn med, som også går meget op i at passe på naturen. Og hun mener bestemt, at nu når vi samler alt det her skrald, så redder vi nogle valer, så får de den nemlig ikke ned i maven. Hvad synes du om, at Dansk Camping Union tager sådan et initiativ i dag? Det synes jeg er fantastisk. Og jeg håber, at de fortsætter til næste år. Så håber jeg, altså lige nu så ser jeg fremmede, måske ikke så stort ud nu her, men det kan være tilfældigt af mange årsager. Ikke? Så det skal de bare fortsætte med. Jo flere af sådan et tiltag, jo bedre, synes jeg. Altså, det er jo helt vidunderligt at komme ned på sådan en sandstrand her. Det er lige neden for campingpladsen. Og jeg bliver faktisk også lidt glad over at se, at der ikke er, i hvert fald ikke sådan stor skrald på den måde. Nu er det også uden for sæsonen, men alligevel er der bare sådan nogle ja, lidt små ting, der dumper op af sandet osv. Men alligevel på under en time, så har jeg samlet lidt glasflasker og lidt forskelligt. Der er måske et lille kilo her, og det er altså på under en time, så der ligger alligevel en del. Primært cigaretskodder og emballage fra engangsmad og så hundeposer. Og det er jo fantastisk, at man samler sin hundebum-bum op i en pose. Det er bare ikke så smart. Man kan selvfølgelig have tabt den, men det er ikke så smart, det ligger der. Jeg blev simpelthen så glad her, da vi gik op fra campingpladsen af og gik i gang med at skralde, fordi jeg gik og snakkede med nogle af dem, der er kommet, nogle af gæsterne osv. Og tak for det i øvrigt, men så er der en, der siger, jeg er slet ikke sur, når jeg går og samler skrald. Og det synes jeg er en mega fed attitude at gå ud med. At det her, det gør man simpelthen, fordi man bare har lyst til at gøre en god gerning. Men sådan har jeg det også selv. Det her, det er bare at gøre en god gerning. Lad være med at gå og være sur. Nyd det gode vejr. Eller hvad det nu er, når du er ude. Tag varmt tøj på, hvis det er koldt. Og så bare samle noget skrald. Så har du gjort en god gerning. Så jeg har faktisk slet ikke tid til at stå her og snakke, så nu skal jeg videre. Og jeg har fundet et håndklæde. Et håndklæde? Ja. Wow. og så noget andet affald. Og jeg har også fundet poser, sorte poser. Det kan også være sjovt, når man både samler affald og er på en legeplads. Men fordi I har været så gode, så må I gå og tage et stykke kage. Der er kage til alle dem, der har været med til at samle skrald.